Hej, jeg er Mathias fra techcenter.dk. Jeg har lige modtaget de her fire ting. Det er en original charging pad, jeg har købt på eBay fra Kina. Så er det den originale wireless, altså trådløs opladningscharger, WCD100 fra LG. Så er det et nyt LG G3 Quick Circle Cover, som er inklusiv spole, så man kan oplade den trådløst med den trådløse oplader. Det er der jo også indbygget i coveret i LG G3, i den LG G3, der på den danske marked. Og sidst men ikke mindst er det LG G-Watch. Og i den her video, der har tænkt mig at fjerne G-Watch, og så har jeg tænkt mig at kigge på Quick Circle Cover, trådløs opladning, henholdsvis den originale og den originale, på LG G3. Først og fremmest har jeg tænkt mig lige at se på den originale cover her. Og det første man ser, det er, at der står, at man skal bruge LG G3's oplader 5 watt 1,8 ampere og USB-kabel, og man skal må kun bruge 1,8 watt oplader. Derudover så har vi selve chargeren, den vender man rundt her, og så kan den stå, og så fungerer det også som en holder eller en stander til telefonen. Derudover, så i bunden, der er der quick guide manual til opladning. Og hvis jeg på den originale, så er det bare en modul, hvor man lægger telefonen på. Jeg har to oplader her. Begge to originale 5 watt eller 5 volt 1,8 watt oplader eller 1,8 ampere oplader, som jeg har tænkt mig at bruge indholdsvis den ene og den anden trådløs oplader, så det ser der lige til. Så jeg får strøm til de to oplader, trådløse oplader. Og vi kan lige starte med at sætte vores LG G3 i den originale trådløse lader fra LG. Så siger den ton, og så siger den trådløse opladning, og der er 32% strøm på telefonen, og så slukker den og lyser stadig rødt, som man kan se i den lader. Så prøv at sætte telefonen ind på den originale lader, som jeg har købt i Kina. Man kan se her, jeg ved ikke om man kan se det på kameraet. Man kan lige ane det. Den lyser rødt her. Når den detekterer, at telefonen er lagt på, så lyser den også blåt herhen. Og lægger vi den på. Og som man kan se, så sker der ikke rigtig noget med telefonen. Vi kan prøve at rykke den rundt. Nogle gange så kan man se, nu lyser den blåt her. Så laderen kan se, at telefonen er der. Men telefonen bliver ikke ladet op. Og jeg har prøvet den flere gange. Jeg har prøvet at rykke telefonen lige så langsomt overalt på opladeren. Og nogle gange så telefonen kom frem og sige, at man skal rykke den ind på midten. Og så er den ladet op. Men man kan aldrig ramme det rigtige sted. Så opladeren her er faktisk ubrugelig. Den koster så også kun 40 kroner. Men du kan selvfølgelig ikke bruge den til noget, hvis du har en LG G3. Jeg har ikke prøvet med andre telefoner, så det kan godt være, at den virker godt nok, hvis man har en anden telefon. Men det er i hvert fald ikke noget, jeg kan anbefale, at man køber, hvis man har en LG G3. Så den synes jeg lige så godt, at vi kan fjerne, og så ser vi videre på Quick Circle-coveret og trådløs opladning med det. Nu har jeg fjernet den originale trådløs oplader, så synes jeg, vi skal se nærmere på det nye Quick Circle Cover til LG G3. Og det her, det er versionen, hvor der er trådløs opladning i selve coveret. Man kan også få nogle andre covers, hvor det ikke er muligt at lade op, når man bruger Quick Circle Cover. Og det der er med Quick Circle Cover, det er, at da bagsiden af LG G3, den er uskiftelig, så skifter man simpelthen bagsiden. Så coveret kommer ikke til at sidde ovenpå det gamle cover, ligesom hvis man har et Quick Circle Cover på LG G2, hvor det simpelthen sad som skal udenpå. I stedet for, så tager man, som man kan se på billedet her, og tager det og skifter coveret. Kan du se, man kan ikke lægge det på her. I stedet for, så skal man have det originale cover
der følger med. Til GG3A. Så det tager lige af nu. Sådan der. Og så tager man bare ligesom det almindelige cover, og så sætter det på. Som man kan se her, så er der trådløs opladningskoil, ligesom der er som standard på det originale cover. Jeg kan også lige se på farven, mens de er af. Som man ser, så minder de ret meget om hinanden. Min køkkenservice-cover er lidt mere mat og har en anden tekstur. Det er ikke helt så glossy metalagtigt som det originale cover. Det smager behageligt, hvad man bedst kan lide. Sætter vi coveret på. Og som man kan se, så er udformningen af coveret ligesom QuickCircle cover på LGG2, så det ser ud som om, at der er et ekstra cover ovenpå. Og som også beskytter kanterne, så man ikke kan se metalkanten på siden af telefonen. Og som sagt, så er overfladen også anderledes at føles på. Så vi kan se her, så er det som på LGG2, så kan man se, hvad klokken er her, med hvad der ligner et analogt ur i midten. Og man kan dobbelt tap til wake up, man kan swipe. Man kan så se, at jeg har min låseskærm sat til. Og så kan man gå ind her, så kan man gå ind direkte i kameraet fra QuickCircle cover. Og så tage billeder. Vi kan også gå tilbage igen. Så kan man starte musik direkte fra coveret af og skifte genre og så videre. Du går ind i Health-appen. Se hvor mange trin man har gået. Og åbenbart kun se hvor mange trin man har gået. Du kan også gå ind i indstillinger. Og så lave om på hvilke ure vi vil have. Og det er så åbenbart det eneste vi kan lave om her. Man kan også gå ind på telefonen og så ind under indstillinger. Og feltet QuickCircle cover kan se det er sat til. Så kan man vælge programmer, indstillinger, beskeder, ringehistorik, musik. Og så vælge hvad man vil have. Du kan have sådan den der 6 ikoner på skærmen i alt. Det ved jeg så ikke hvorfor den ikke er opdateret endnu. Nå, gem. Og så skulle vi gerne se, så er der 6 ikoner på skærmen. Som man også kan se, så er feltet blevet, jeg ved ikke om det er fysisk blevet større, men den runde form gør, at skærmen i hvert fald føles større, QuickCircle cover-skærmen. Ellers så kan jeg sige, at det også er noget matte film, der er her, og ligesom på QuickCircle cover, så er det også et hul, der er her. Så den runde del af skærmen bliver altså ikke beskyttet mod riser, men det gør resten af skærmen ved at have det her. Den store fordel er som sagt, at man udskifter coveret, så i stedet for at skærmen eller telefonen føles meget større, som jeg synes det gjorde, med et QuickCircle cover, eller Quick Window cover, som det hedder på G2'eren, der synes jeg, telefonen bliver væsentligt større. Jeg synes ikke, den bliver markant større ved at have coveret på her. Jeg synes heller ikke, at skær eller telefonen bliver væsentligt tungere. Jeg synes stadigvæk, at det er en relativt let telefon. Og med mulighed for at se beskeder og så videre direkte fra QuickCircle cover. Så jeg er ganske positivt overrasket. Og som sagt, så kan man også lave trådløs opladning. Kan prøve at sætte den på. Og igen, så siger den lyd, og så kan vi igen se, at der er 32% strøm tilbage, og den lader op. Og det ved jeg ikke, om man kan se på kameraet, men telefonen lyser også rødt, så den viser os, at den er ved at lade op. Det var en hurtig gennemgang af den nye QuickCircle cover til G3. Det kan fås i forskellige farver, det kan se på LG's hjemmeside. Det kan bl.a. fås i hvid og i sort, som her,
Det kan fås i guld, men også der er på andre farver. Det kan I se derinde. Skal være opmærksom på, om I vil bibeholde muligheden for trådløs opladning ved et quicksilver cover, som I skifter ud. I kan også få et quicksilver cover, som I sætter uden på det normale cover. Det vil jeg ikke anbefale, da telefonen så, fordi den forvejen er relativt stor med sine 5,5 tommer, tror jeg, at det føles rigtig stor. Jeg synes i hvert fald, at G2 føles noget større, da den fik et quicksilver cover på. Og selvfølgelig også se nærmere på den trådløse opladning. Med hensyn til den trådløse opladning, så bruger jeg den rigtig meget. Jeg synes, den er utrolig god til, hvis man sidder og arbejder, og så bruger den simpelthen som en dock. Normalt der plejer jeg bare, før jeg fik den her, og så lægge min telefon på bordet og arbejde, i stedet for at have den i bukselommen. Nu putter jeg den i stedet for i docken, og så har jeg altid batteri på min telefon. Altid opladet telefon, og det er super dejligt. Man kan selvfølgelig også have den liggende eller stående på siden af sin seng, på sit sengbord. Det eneste, man skal være opmærksom på med trådløs opladning, det er, at det går noget langsommere. I praksis så har jeg lagt mærke til, at den oplader telefonen med ca. 20-25% strøm i timen, som oftest omkring 20% i timen, så det går noget langsommere, så hvis man skal bruge batteri nu her, fordi man skal ud af huset, så kan det bedst betale sig lige at tage stikket ud af opladeren, og så sætte det ind, så oplader den hurtigere. Men det var en hurtig gennemgang af det. Nu har jeg tænkt mig at lave en ny video, hvor jeg ser på LG G-Watch og unbox det og sætte det op. Så hvis I vil se det, så gå ind på min kanal, så kan I se den der. Og hvis I har lyst, så kan I også subscribe til min kanal. Tak fordi I så med.